Husk at like alle mine film ude på YouTube. Jeg vil blive meget glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube, når det er, I får tid til det. Og det er bare, så I ved det, så nu ved I det. Sådan der. Hvordan hænger det sammen med, at du siger, at måske den her går ind for ligestilling, og at kvinden ofte er bedre stillet end manden? Jeg vil ikke sige, jeg kan ikke rigtig for ikke ligestilling, eller hvad man nu kan kalde det, det her ikke er en ligestilling. Hans rådgivning baserer sig nok, jeg vil sige, at det er...